Anne. Nu vil Niels fortælle os noget om nanomedicin og kunstige organer. Med at høre. Hvis nu jeg taler højt, som for eksempel sådan her, kan I så høre det nede bagved? Fedt, fordi jeg er simpelthen en hat til det her mikrofon. Jeg kan godt lide at bruge mine hænder. Godt, lad os køre på det. Spørgsmålet er, hvad er det, vi skal med kunstige organer? Et af de problemer, der er i dag, det er, at der er mange, der har brug for et nyt organ. Men det er der ikke nødvendigvis nok af, fordi vi tager det gerne for afdøde mennesker. Og det er ikke, fordi der er så sindssygt mange døde mennesker, som har en rigtig kvalitet af organer. Nogle af de problemer, som der er, det er, at det skal have den rigtige type. Altså lidt ligesom blodtype. Nu har jeg fx blodtype A, så hvis jeg får noget blod fra en, der har blodtype B, så går det ud. Og det samme med organer. Organer er bare lidt mere sådan specifikke, så man skal have samme organtype, kan man sige, for at det lykkes. Og hvis man ikke har det, så sker der det, at organet det bliver afstødt, og så virker det ikke. Og det er træls, fordi så bliver man meget, meget syg. Så hvis man kan lave et land, hvor man ikke bekymrer sig om, afstødning, så er det smart. For at vi alle sammen er på samme side, så skal vi huske, at vi består af celler. Kroppen består af en hel masse celler. Og ikke i de celler, der er noget DNA. Og der er en masse forskellige typer celler. Der er nogle hudceller, øjenceller, leverceller, muskelceller, alt muligt mærkeligt. Det, der så er med til at bestemme, hvad det er for en slags celle, det er det DNA, vi har. Der er som sagt DNA i alle celler. Men det, der bestemmer det, det er de gener, der er. Og gener, det er bitte små stykker af DNA. Og det er simpelthen alt efter, hvad for nogle gener, der bliver udtrykt. Så bestemmer det, hvad det er for en type celle, altså om det er en muskelcelle eller en hudcelle for eksempel. Og så spørger man sig selv til, hvis der er det samme DNA, hvordan kan der så være forskellige gener? Jo, det er sådan, at der foran hver eneste lille gen sidder sådan en lille skrue op og skrue ned knap. Sådan så i en, for eksempel en muskelcelle, der er skruet rigtig meget op for nogle bestemte gener, for eksempel muskelgenerne, og så er der skruet rigtig meget ned for knoglegenerne for eksempel. Og det er simpelthen, at hvis det er sådan en celle, så er der en bestemt sammensætning af volumeniveauer. Når man har en kontrol over de gener, der bliver udtrykt, så har man en kontrol over, hvilken type celler man får lavet. Og hvis jeg gerne vil bygge et nyt organ, så giver det meget god mening, at jeg sørger for, at der er den rigtige type celler. Hvis jeg gerne vil bygge en lever, så er det meget smart, at der er leverceller og ikke knogleceller. Så bliver det meget fjollet lever. Målet med det her, det er at bygge et nyt organ. Det kunne være en lever, det kunne være en blodår, knogle, hjerte. Det synes jeg kun fantasien, der tager grænser. Og lige nu er det måske også videnskaben, men måske på sigt er det kun fantasien, der sætter grænser. Hvad skal der så til, før man kan bygge sådan en ny organ? Jo, der er to grundlæggende elementer. Man skal dels have et scaffold, som simpelthen er en art stilas, og derudover så skal man have nogle celler. Så hvis man har et stilas, der er den rigtige form, for eksempel nogle celler, så har det noget, der rigtig, rigtig meget minder om et organ. Hvis vi prøver at kigge lidt mere på det her scaffold, det er sådan, at celler de vil gerne have noget at sidde fast på, og ellers så dør de. Det er ikke så godt. Så hvis man har et meget porøst materiale, altså meget hullet materiale, så kan cellerne sidde fast flere steder, og så kan der være flere celler. Det vil sige, at hvis man for eksempel har en lever, som er meget porøs, så kan der være mange leverceller, så bliver det en god lever. Det er så også vigtigt, at det her scaffold det er ugiftigt, fordi hvis vi prøver at helbrede en sygdom, så er det fjollet, hvis vi jo bare noget giftigt ind i personen, så han dør. Så er det også vigtigt, at det er det, man kalder biokompatibel. Det betyder, at immunforsvaret ikke reagerer på det. Immunforsvaret er rigtig smart til at angribe fremmede ting. Det vil vi gerne undgå. Så er det selvfølgelig også vigtigt, at jeg har den rigtige form. Hvis jeg skal have et ny lårknogle, så nytter det ikke noget, at den er 5 cm lang, så begynder jeg at gå meget skævt. Det er også sådan, at hvis man skal for eksempel lave en blodår, så er det meget smart, at det er rør. Fordi hvis det ikke er rør, så er det svært at lede blod igennem. Så er der sådan ting, man lige skal overveje. Og man har sådan to måder, man kan gøre det på. Enten så kan man faktisk vaske nogle brugte organer. Man tager en død donor og vasker alle cellerne af. Og på den måde får man faktisk fjernet den her organtype. Og så kan man faktisk sætte det ind i en patient. Og så ved man, at de passer. Det her er det billede af et hjerte, som man har vasket cellerne af. Det ligner et hjerte. Farverne er lidt mærkelige. Men det ligner et hjerte. Derudover så kan man også lave det i laboratoriet. Simpelthen lave det her scaffold kunstigt. Og på den måde så er man 100% sikker på, at vi ikke har nogen rester af donorens organtype. Og det smarte ved det her, så lever man ikke, tør. Fordi igen, det andet kræver også, at man har nogen, der donerer sine organer. Så hvis man kan lave det kunstigt, så har man nok. Det der er hele tanken, det er, at man har det her scaffold, og så går patientens egen celler ind. Det vil sige, at kroppen, hvis immunforsvaret lige kommer forbi og tænker, er det her noget fremmed, så ser de sin egen celler og tænker, nej, det er fint nok. Jeg dør bare videre og lader være med at reagere på det. Og det er det, vi gerne vil opnå, fordi så undgår vi den her afstødning, som er det forfærdelige ved organtransplantation. Så hvis vi lige drager et skridt tilbage til det her med celler,
så er det sådan, at der er en bestemt nanomedicin, for sådan noget, som hedder siRNA, som kan ændre lidt på de her volumenknapper på de her gener. Det vil sige, vi kan ændre, hvilke gener, der bliver udtrykt for meget. Det vil sige, hvis jeg for eksempel havde en muskelcelle, og gerne ville lave en levercelle, så ville jeg kunne gøre det med det her nanomedicin. Det vil sige, at potentielt kunne jeg tage en lille muskel, lille smule muskel ud, og putte det på et skærhul, og lokke det til at blive til lever, som er klar til at putte ind i mig. Og det, jeg arbejder med, det er nye blodårer. Og det, vi gør, det er, at vi tager et rør, så er det en lille slags, plastik, og så putter vi noget nanomedicin på. Og det her nanomedicin, det fremmer blodårceller. Så hvis man har et rør, som er fyldt med blodårceller, så har man noget, som er tænkt meget mindre om en blodår, en rigtig blodår. Og måden, det sådan her virker på, jeg ved ikke, om det er for lavt, så man kan se nede bagved, men ved en operation, der opererer det her rør ind, og så betyder der meget rør, og så lige så langsomt, så bliver røret nedbrudt, samtidig med, at kroppens egne celler går ind, så måske et års tid efter, så er røret forsvundet, samtidig med, at der er kommet flere og flere af kroppens egne celler. Og det vil sige, at efter et års tid, der er slet ikke noget rør tilbage, men kun kroppens egne. Det betyder altså, at efter det her år, så har vi en fuldstændig naturlig blodår. Man kan ikke til forskel på den, vi har lavet og sat ind, og så den, som kroppen har i forvejen. Og det smarte ved det er, at naturen den er helt vildt dygtig til at lave en krop. Den har øvet sig i rigtig, rigtig mange år. Og hvis vi kan gøre det lige så godt som naturen, så er vi 100% i mål. Så det, som nanomedicin kan, det er, at vi kan mindske organmangel, fordi vi kan lave nok. Og kunstige organer, der mindsker vi også, at måske lige får vi fjernet den her risiko for afstødning, som er et stort problem nu med organtransplantationer. Og til siden og sidst handler det om, at patienter de kan få det bedre ved at bruge den her teknik. Thank you.